Hvis nogen tilbeder bæstet og dets billede og modtager dets mærke på panden eller på hånden, vil denne drikke af Guds vredes vin, som er skænket, ublandet, i hans vredes bæger og vil blive pint med ild og svovl foran de hellige engle og foran lammet. Som vi så sidste gang er bæstet her nævnt, pavedømmet. Det kaldes også Babylonmoder. Det er faldet i unåde hos Gud. Dens prostituerede døtre, de frafaldne protestantiske kirker, har også mistet Guds gunst. Derfor siges det 2 gange, faldet, faldet. En moder, der faldt allerede før middelalderen, og den anden for datteren, der mistede Guds gunst på en mere bemærkelsesværdig måde i 1844, da hun udstødte og marginaliserede dem, der glædede sig over Jesus Kristus nært forestående komme. Om de doktrinære emner, jeg præsenterede i den sidste video, vil du være fristet til at sige, det er en overdrivelse. Gud kræver ikke det. Før syndfloden blev Noah betragtet som en fanatiker af dem, der ikke accepterede hans advarsel. Der er mange blandt de bekendende kristne i dag, der ville fordømme Daniel som værende alt for omhyggelig og dømme ham som snæversynet og fanatisk. De sande kristne er allerede vant til dette. Hvis der dog er nogen tvivl om et punkt, vil jeg efterlade en liste over punkterne fra den forrige video på denne sekundære side. Ved at klikke på knappen vil de tilsvarende opslag vises. I denne sidste video vil jeg også præsentere nye sandheder, som vi har opdaget i Guds ord. Jesus sagde, at i de sidste tider ville alle sandheder blive genoprettet af Elias, som ville komme før Herrens store og frygtelige dag. Min kone vil nu læse en tekst inspireret af profetinden Ellen White. Se godt efter. Englen sagde, Gud vil handle mere og mere strengt for at prøve og teste hver enkelt blandt sit folk. Nogle er hurtige til at acceptere et punkt, men når Gud fører dem til et andet vanskeligt punkt, trækker de sig tilbage og bliver bagud, fordi de mener, at det rammer direkte på en kær idol. Der har de mulighed for at se, hvad der i deres hjerte udelukker Jesus Kristus. De værdsætter noget mere end sandheden, og hjertet er ikke forberedt på at modtage Jesus Kristus. Individerne bliver prøvet og testet over en periode. Lad os se, om de vil ofre deres afguder og lytte til rådet fra det sande vidne. I de sidste tider vil Guds folk være kendetegnet ved, hvad Guds ord siger, hvilken beskrivelse Gud giver. Efter at have beskrevet dem, der vil gå fortabt og brænde i helvedes ild, præsenterer den de trofaste og siger, her er de, der holder Guds bud og har troen på Jesus. Herren siger, I skal holde mine sabbatter, for de er et tegn mellem mig og jer, gennem jeres generationer. Og således er fjenden af Guds tegn på autoritet også overholdelsen af den falske sabbat, søndag, ugens første dag. De, der afviser den himmelske sandhed og accepterer en forkert dag, som søndag, som hviledag, vil dermed modtage bæstets mærke, uanset om de er enige i det tegn på panden, eller om de ved at afvise sandheden gør det af ren formalitet, tegn på hånden, hvilket indikerer gerningerne. Guds sel er konsolideringen i sandheden, både intellektuelt og åndeligt, så man ikke bliver rystet. Den, der holder sabbatten og alle Jehovas kendte forskrifter, og har dette tegn på sin pande, vil blive beskyttet i trængselstiden, og i Ezekiel 9's massakre. Intet ondt vil ske ham. De evangeliske i USA ophøjer i stigende grad pavedømmet og vil bede regeringen, det vil sige
Folkets stemme vil lægge pres på regeringen for at lave love, der griber ind i folks religiøse liv. Dette er billedet af bæstet. Det er en gentagelse af, hvad pavedømmet gjorde i middelalderen. Den, der er enig med denne nye verdensorden og de love, der regulerer samvittigheden, accepterer billedet af bæstet. Der vil være frygtelig straf, ikke kun i dette liv, men også ved den sidste dom. Hvis nogen tilbeder bæstet og dets billede og modtager mærket på panden eller på sin hånd, vil denne drikke af Guds vredes vin, som er skænket, ikke fortyndet med vand, altså uden barmhjertighed, i hans vredes bæger, og vil blive pint med ild og svovl foran de hellige engle og foran lammet, og røgen fra deres pine stiger op i evighed, og de har ingen hvile, hverken dag eller nat. De, der tilbeder bæstet og dets billede, er dem, der modtager tegnet af dets navn. Budskabet afsluttes med at sige, her er de, der holder Guds bud og har troen på Jesus Kristus. Bud, alt hvad Gud befalede. Begynder med kærlighed til Gud og til næsten, som udvides til de 10 bud, der yderligere udfoldes i de såkaldte statutter og domme. Ved du, mange tror, at sabbatten kun blev givet til jøderne, men det er ikke sandt. Der står i budet, at fordi skabelsen blev fuldført på 6 dage, blev hele menneskeheden skabt. Sådan er det også med de andre bud. For eksempel om sundhed, ikke at spise, svinekød, intet med blod. Statutten om ikke at lave mærker på kroppen, såsom tatoveringer, blev heller ikke kun givet til jøder. Det står i 3. Mosebog 19:28, og et vers før siger, at manden ikke må beskadige hjørnerne af sit skæg. Det blev ikke kun givet til jøderne, men til alle mennesker, uanset om de har meget eller lidt skæg. Ikke beskadige skæggets hjørner. Skikken med at have glatte kinder opstod for eksempel i Egypten. Gud har designet os på en vidunderlig måde. Se, hvad Ellen White siger om disse vedtægter. Kristus gav Moses religiøse forskrifter, som skulle styre hverdagen. Disse vedtægter blev eksplicit givet for at beskytte de 10 bud. De er ikke typer eller skygger, der ville forsvinde med Jesus Kristus død. De burde være obligatoriske for mennesket i alle tidsaldre, så længe tiden var der. Denne inspirerede tekst udløste en række opdagelser i Bibelen, privilegier og pligter, som vi ikke engang havde drømt om, ville være i Guds ord. For at bevise, hvad jeg siger, vil jeg altid vise de bibelske tekster her på din skærm, bog, kapitel og vers, eller tekst af profetinden Ellen White, forkortelse af bogen på engelsk, side og afsnit. For at finde teksten i dens oprindelige reference, skal du blot gå til denne side og indtaste forkortelsens navn der. Så brug din browser til at oversætte indholdet til dit sprog, hvis du ønsker det. Og jeg har også efterladt listen over navnene på Bibelens bøger og deres forkortelser på hovedsiden. På Jesu tid sagde jøderne, at de troede på skrifterne af Moses og profeterne, som levede hundreder af år før Jesus. Men da han kom i egen person, afviste de ham. På samme måde i Ellen Whites tid sagde mange, at de troede på Bibelen, men de var vantro over for Herrens budbringer. I Elias tid var der heller ikke noget hus, der kunne huse profeten. Han måtte rejse til et naboland. Der var mange modstandere af Ellen White, som skrev artikler og bøger imod hendes tjeneste. Denne gær er stadig aktiv i dag i YouTube-videoer, der siger, at hun plagierede, at hun blev gældsat, løg, var frimurer osv.
Mod Jesus Kristus var der også sådanne anklager, at han ikke betalte skat, at han var en frådser, og at han brød sabbatten. Generelt anklager med hensyn til hans opførsel, visse stereotyper, udseender, ikke om hvad han lærte. De, der er ledet af Helligånden, vil vide om doktrinen er fra Gud, eller om den talte af sig selv. Som jeg nævnte i den forrige video, er den nuværende, antibibelske tendens at ligestille kønnene. Manden barberer sig for at få de to ansigter til at ligne hinanden mere. Kvinden bruger bukser i stedet for nederdel. Kvinden arbejder uden for hjemmet og efterlader en husholderske til at passe barnet. Kvinden underviser også i kirken. Kvinden bliver læst i kirken. Siden Eva vendte sig væk fra sin mand og syndede, er konsekvensen, at hun i dag skal underkaste sig sin mands vilje. I kirken skal hun ikke tale, men forblive tavs. Kvinder plejede tidligere at dække deres kroppe mere og bære nederdel. De dækkede også deres hår, eller i det mindste bandt det. Dækningen var et tegn på beskedenhed og underkastelse. Med guddommelig autoritet siger Paulus, at kvinder, i det mindste under bøn, skal dække deres hår med et slør. Og han retfærdiggør det ikke med kultur eller lokale omstændigheder, men med skabelsen af verden og skabelsen af mennesket. Også på grund af de onde engle, som tiltrækkes af en uanstændig kvinde, der søger fællesskab med den åndelige verden. Guds ord siger også, at vi ikke må lave nogen lighed med det, der er i himlene, af dyr på jorden og under jorden, i vandene. Ikke gøre, ikke bøje sig, ikke tilbede. Derfor må vi ikke have nogen lighed med, nogen skulpturbillede, et tredimensionelt billede, der repræsenterer, der efterligner et levende væsen. Dukker, tøjdyr, alt det der, bør ikke bruges eller findes i de helliges hjem. Budet er specifikt. Du må ikke lave dig et udskåret billede, og Bibelen viser os, hvad vi skal gøre med disse billeder, nemlig brænde dem i ilden. Navnet på andre guder må ikke nævnes. Måske i en eller anden interjektion, i en eller anden udråb. Ikke nævne nogen titel, intet navn på en anden gud. Guds ord siger dette. Moses formulerede ikke selv nogen lov. Kristus, englen som Gud havde udpeget til at gå foran det udvalgte folk, gav Moses de nødvendige statutter og krav til en levende religion og til at styre Guds folk. Kristne begår en frygtelig fejl ved at kalde denne lov streng og vilkårlig. Så kontrasterer det med evangeliet og Jesus Kristus mission i hans tjeneste på jorden, som om det var i modsætning til de retfærdige forskrifter, de kalder Moseloven. Når vi beder, skal vi bede til faderen, lærte Jesus. I skal bede sådan, Fader vor. Vi skal ikke begynde bønnen med at sige, kære Jesus, men at bede til faderen i Jesu navn, som den, der fortjener fortjenesterne, som har kreditten, som fortjener den gunst, vi søger. Når man beder, er den bibelske position at løfte hænderne. På et tidspunkt kan vi måske kaste os ned og beklage vores synder, men standardpositionen er at løfte ansigtet i hellig frimodighed mod nådens trone, hvorfra vores håb kommer. Ifølge den bibelske tælling begynder måneden med nymånen. Ordet måned på hebraisk er det samme ord for nymåne, ikke ifølge kalenderen stjernernes sammenstilling. Men når man ser den første halvmåne på horisonten efter nymånen, så næste dag er nymånedag, en særlig dag. Den første dag i måneden, ikke fordi det er helligt, men der skal holdes en særlig gudstjeneste, mere fyldig, mere speciel. Derfor har vi set, at vi skal holde nadver, Herrens nadver, på denne dag, en gang om måneden, til minde om Jesus Kristus.
I himlen vil vi gå fra måned til måned og spise frugterne fra livets træ, som bærer frugt måned efter måned. Derfor ved nymåne i himlen vil vi tage til byen for at spise. Allerede i dag i forventning herom vil vi derfor spise af Guds søns kød og blod, som er symboler, virkelig symboler, den alkoholfri vin og det usyrede brød uden synd. Ved nadværen bruger vi kun én kalk. Det er den bibelske måde, der står ikke, at der var flere kalker. Brødet blev dog delt i flere stykker. En kalk, der repræsenterer enheden, drikkes derefter af én kop. Også ved fodvaskningen vaskede Jesus Kristus alle disciplenes fødder, og hvis en af disciplene ønskede at følge hans eksempel, ville han også vaske fødderne på alle mændene i den gruppe. Derfor, når vi gør det, vasker alle mænd fødderne på alle mænd, og kvinderne vasker fødderne på kvinderne separat, og lige efter denne fodvask praktiserer vi så osculum, det hellige kys. I den første måned var der jødiske fester, men de blev opfyldt ved Jesu Kristi første komme. Jesus Kristus er vores lille påske. Han døde uden nogen synd, brød uden surdej, da han døde, så hans krop ingen forrådnelse. Da han opstod, blev han de førstefødte af dem, der sover, og opfyldte dermed festen for de førstefødte, eller de første frugter, og han tog også med sig de førstefødte af de døde, som opstod og gik til himlen. Pinsedag, 50 dage efter opstandelsen, markerede høsten af det, som Jesus Kristus havde sået, og nu hvor Helligånden var kommet ned, var der en stor høst. Ved festen var pinse også et symbol på hvedehøsten. Nu er efterårsfesterne relateret til Jesu Kristi genkomst. Trompeter, annonceringen af, at Jesus Kristus snart vil vende tilbage. Da adventisterne opdagede denne sandhed og annoncerede den over hele verden. Mere om dette kan du se i denne bog, som jeg postede i den forrige video. På dette link så begyndte soningsdagen. Vi er i dommens tid. Navnene på de døde er allerede begyndt at blive gennemgået, og Ellen White siger, at det snart vil ske. Ingen ved hvor. Snart sagerne vil gå videre til de levende. Og den eneste fest, der endnu ikke har fundet sin opfyldelse, er løvhyttefesten eller hyttefesten. I den 7. måned, midt i den 7. måned, skal vi da holde denne forordning, indtil typen møder antitypen, skyggen møder sin opfyldelse. Hvilket vil ske ved Jesu Kristi komme, når den store høst vil finde sted, fordi løvhyttefesten fejrede høsten, både af oliven og også af druer, af frugterne, der blev høstet i slutningen af sommeren. Der i Israel, på den nordlige halvkugle, så høsten af oliven. Der repræsenterer de trofaste, og druen Gud træder vinpressen. Indtil dette sker ved Jesu Kristi genkomst, vil vi derfor fejre og opfylde denne løvhyttefest. I slutningen af Zakarias bog nævnes en tid, hvor dem, der ikke går op for at fejre løvhyttefesten, ikke vil få regn, hvilket er relateret til de sidste tider. Og derfor, før glæden ved denne fest, kommer soningsdagen, som er den 10. dag i den 7. måned, nogle dage før, hvor vi sørger, bekender vores synder og søger Guds tilgivelse, ligesom Daniel, ligesom Nehemias, og søger, at Gud endnu en gang viser sin gunst, og bringer velsignelser og genoprettelse og helbredelse. Nogle gange er der en 13. måned. Derfor bliver alle fester lidt senere på året det næste år, hvilket var tilfældet i 1844 og også i 2024, det år, hvor jeg laver denne optagelse. Så i det år er festerne senere. Det er ikke altid nytår i Israel, når de fejrer påske, og i kristendommen er det heller ikke nødvendigvis påske ifølge Bibelen. Derfor er statutter, som ikke er skygger, og typer, som allerede er blevet opfyldt med Jesus, ceremonier. Men ja, lov for hverdagen. Guds ord siger, at frugterne i de første år ikke bør spises, når de er fra træer,
træagtige træer. Lad de første 3 år gå, det 4. år er som en offergave, og i det 5. år, først da, kan vi, der har plantet, spise frugten af træerne. I landbruget, med hurtig rotation, når jorden pløjes og der plantes korn, skal man plante i 6 år, og så lade jorden hvile i det 7. år. Det er sabbatsåret og landbrugslove, og Gud kender jorden, og han ønsker, at jorden også skal have tid til at komme sig, og også for fuglene og dyrene på marken, så de kan få deres føde. De instruktioner, der blev givet til Moses for det gamle Israel, med deres skarpe og strenge konturer, skal studeres og adlydes af Guds folk i dag. Gud ønsker, at hans folk studerer disse lektioner og ikke følger deres egen dømmekraft ved at lave deres egne planer. Gud vidste, at der er én Herre, og at han regerer i himlene og har givet love, som alle skal adlyde. Vi er på tærsklen til den sene regn, forfriskningen, så vi ønsker at fjerne alle mulige hindringer. Gud sagde, rør ikke noget urent. Det samme siger Paulus i 2. Korintherbrev, rør ikke noget urent, og jeg vil tage imod jer. Hvor i Bibelen står der noget om at røre noget urent. 3. Mosebog 11 viser lovene om, hvad man ikke må spise, hvilke kødtyper der er urene, og fortsætter derefter med at sige, at lig ikke må røres, da de er urene ting, og derefter følger love om sundhed, hygiejne og sanitære love. 3. Mosebog 11, 12, 13, 14 og 15, 11 og 13 og 14 og 15. Specifikt, hvad der påvirker os meget, er, at i 3. Mosebog 15 viser det, at kvinden, når hun er i sin menstruationsperiode, skal være urørt i 7 dage. Pointen er, hud mod hud, kroppen, frigiver toksiner gennem sved. Så, når vi rører ved personen, får vi sveden, der er forurenet med disse toksiner, og derfor bør man heller ikke røre ved manden efter en natlig forurening, og parret efter en seksuel relation. De viser os, hvordan man udfører hygiejne efter dette og undgår at røre ved andre mennesker, samt søger isolation indtil næste solnedgang. Det er regler fra vores skaber. Han har valgt det sådan, så vi kan have overflod af sundhed. Esajas og Paulus siger, rør ikke noget urent, og jeg vil modtage jer meget klart. Vi har generelt fordomme, fordi det er ting, vi ikke er vant til. Vi har visse stereotyper, men vores interesse som dem, der skælver for Guds ord, er, hvad Herren siger. Her er de, der holder de ting, som Herren har befalet. Her er vi, som holder Guds bud og har troen på Jesus Kristus. Jeg vil også efterlade et link på siden til de såkaldte apokryfer. På portugisisk har vi dem trykt. De apokryfer i King James Bibelen, en protestantisk bibel. I 200 år, disse apokryfe bøger var i King James, og også i den tyske Lutherbibel fra 1912. Ellen White anbefaler disse apokryfe bøger. På hendes tid blev disse bøger fjernet fra Bibelen efter beslutning fra Bibelselskabet af mere finansielle årsager, fordi denne bog blev for tyk til missionerne, så besluttede de sig for at fokusere, da Luther havde adskilt en del mellem de 2 testamenter påvirket af Hieronymus tilbage i tiden. Men se, hvad fru White ved guddommelig inspiration siger om disse bøger. Jeg så, at apokryferne er den skjulte bog, og at de vise i disse sidste dage skal forstå den. Skjult bog er kastet bort. Bind den til hjertet. Bind det til hjertet. Lad ikke dets sider forblive lukkede.
De nye sandheder, som jeg har præsenteret i denne video, er beskrevet i større detaljer i denne bog Nyt Lys, som jeg har lagt ud til dig på denne sekundære side med avancerede trin. Brug Kindle-appen eller en hvilken som helst anden e-pub-læser. Disse to formater er meget mere bekvemme end PDF. Du kan forstørre skriftstørrelsen, lave markeringer og kommentarer. Så download først en læser til denne type fil, og klik derefter på dette bogikon. Ved du, lad Jesus Kristus bo i dit hjerte, søg fællesskab med ham i bøn, og han vil give dig styrken til at adlyde viljen. Han virker i os, både at ville og at udføre, uden røgelsen af Jesus Kristus retfærdighed, som er Jesu fortjenester, vil offeret, det vil sige vores anstrengelser, ikke blive accepteret. Den tro, som Jesus Kristus havde, da han var her på jorden, kan blive din, forenet med vintræet, Jesus, hans saft, strømmer ind i vores grene, og vi vil bære meget frugt og have Jesus tro i os. Helligånden gør denne kommunikation effektiv. Det er en Gud i 3 personer, forenet til menneskehedens frelse. Må Jesus Kristus nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med dig. Amen.